Og netop nu har vi fået Jesper Skibby hen til os. Jesper, velkommen i mål. Hvordan var dagen for dig? Du er cirka 25 minutter efter vinderen. Ja, det er jeg faktisk meget tilfreds med. Det må jeg indrømme. Jeg synes, det gik OK. Hvem kørte du sammen med i dag? Det var sådan lidt forskelligt. Så det første bjerg, der kørte jeg med nogen. Og så blev det så splittet igen. Det er sådan lidt, du ved, hip som hap, ikke? Og så til sidste bjerg, der kørte jeg op alene. Så tænkte jeg, tager det stille og roligt, ikke? Og så... Men så var det sgu, jeg synes, det var så stejlt, så man kunne sgu ikke tage det stille og roligt. Hvornår lå du der falde tilbage? Hvornår blev du hægtet af? Det gjorde jeg sgu med det samme. Der var ikke så meget pjat. De kørte jo med det samme, de røvhuller jo. Hvordan har benene det til i morgen? Lige nu, der kunne jeg så godt save dem af og smide dem ud, altså. Så nu vil jeg lægge mål i bussen, eller hvad det er, vi har her. Har du hørt, at Hamburg har styrtet 2 gange på vej ned fra Tourmalet? Pis. Det er noget pis. Noget pis. Andet er der ikke at sige til det? Nej, jeg er kraftstejl med. God tur igen i morgen.